Vil du ikke prøve lige at tænke lidt over, hvad I tænker, at spiller derinde? Ja. Poul Henning Petersen, hvad er det for nogle tiltag, som rådgiverne skal gøre for at øge anvendelsen af præcisionsteknologier? Altså, vi skal starte med at fortælle, hvor er det, der er en værdi for landmanden at hente i det. Og der har vi nogle bud på, hvor det kan betale sig. Og så den næste opgave, det bliver at få ligesom være dem, der skubber på, for at maskinleverandøren, at det udstyr, der så kommer ud, at det så også virker, når man står derude en tidlig morgen og skal sprøjte. Hvad kan rådgiveren gøre, når landmanden står en tidlig morgen og udstyrer, det måske ikke virker? Jamen altså, rådgiverens rolle, det er jo ligesom at få belyst, hvor er nogle værdier. Og så er det leverandørerne og den tekniske backup, det er dem, der kan det med at få det til at virke. Skal rådgiveren en gang imellem være bindeled mellem landmanden og hans maskine leverandører? Altså, jeg ser det som høn og ikke. Hvor er det, det starter? Og hvis vi som rådgiver kan fortælle, hvor er der en gevinst at hente, så kan landmanden sige til sin leverandør, nu skal den her maskine altså kunne virke, og så vil det ligesom sætte kæden i gang.